Hej, det er Dorte Valborg igen. Jeg er i gang med at skal lave dig nogle videoer til den her måneds klubtema. Og jeg har valgt, at en meget vigtig faktor for, at du kan komme videre med din kunst og dine kreative evner, og du kan få lavet en god forretning ud af det og alt muligt andet, så er det også vigtigt at have noget struktur på tingene. Og det er jo tit en udfordring for os, der er kreative og kunstnere, at men vi kan godt lide vores idéer, vi kan godt lide at bare være i flowet og få lov til at springe med på idéerne og følge med derudad. Og det elsker jeg også selv. Og jeg elsker at blive grebet af den ene idé, og så hoppe til den næste og alt muligt andet. Og det skal jeg også bruge meget energi på. Ikke selv at bare lige styre dig ud af, og så blive grebet af det flow, der er i det. Fordi det, der er rigtig vigtigt, hvis man gerne vil noget og er ambitiøs, og også bare vil gøre det i forhold til det, hvor du selv er i din egen proces, så er det også vigtigt, at du strukturerer det, og prioriterer det, og fokuserer. Og det vil jeg gerne give dig nogle guides og nogle hjælpevideoer til, og så får jeg selvfølgelig også arbejdsark til, hvordan du konkret kan sidde og arbejde med det. Det er noget, jeg har udviklet på egne 12 års erfaringer. Det er også noget, jeg har bygget op efter 12 år ved at have drukket tusindvis af kopper kaffe med rigtig mange kunstnere. Og i de sidste 12 år tror jeg måske, jeg har mødt mange tusind kunstnere og kreative, og, som gerne har spurgt om, både med det praktiske i forhold til det, og hvordan man markedsfører sig selv og sin kunst og kreative evner, men også rigtig meget med, hvad er det for et tankesæt. Så det vi skal i gang med nu og fokusere på, det er, hvordan du strukturerer det her. Det her er også lavet med udgangspunkt i, at de her gode idéer, som vi nu får og har rigtig mange af, de skal sorteres selvfølgelig. Og udover at de skal sorteres, så skal de prioriteres, og så skal man have et overblik. Og hvis man ikke ligesom skriver ned en gang imellem om, hvor man er henne i processen, eller hvad det er, man godt kunne tænke sig det næste skridt, så går det rivravne galt. Og jeg har holdt rigtig, rigtig mange foredrag, og hvor folk er gået derfra, og jeg har fået efterfølgende med, Dorte, hvor var det fedt, mand, du hjalp lige med, nu skal jeg i gang, og jeg har den her kanon idé, og nu gør jeg, og jeg laver hjemmeside, og alt muligt andet. Og det, jeg synes, der er mest imponerende, så sidder der rigtig mange og siger, nu skal de så også på et marked, eller en udstilling, eller et eller andet, så får jeg lige lavet et stempel, eller et logo. Og så bruger de alt deres energi, og alt deres kraft på, og enten at få lavet den her hjemmeside, det er jo i princippet rigtig fint og godt nok, men lige pludselig flytter fokus, at man bruger rigtig meget energi på at lave enten et visitkort, eller en brochure, eller et logo, eller et eller andet. Så fjerner du fuldstændig fokus på, hvordan du også skal sammensætte den her forretning. Og jeg ved godt, det er enormt ambivalent op i ens hoved i, at man vil godt bare have lov til at skabe og præstere. Men jeg er ked af at sige det, der er også nogle rigtig, rigtig praktiske ting, og især rigtig mange administrative ting, som de fleste har lyst til at springe over, hvor gærdet laves, og så hoppe udenom og sige, det er der nogle andre, der må tage sig af. Og det er også fint nok, at der er nogle andre, der må tage sig af det, men du kan faktisk ikke uddelegere noget til nogle andre, før du selv har taget et ansvar for det. Så det er sådan meget praktisk, og det er meget, nu skal vi i gang, og nu skal vi gøre noget. Men dem, som jeg har haft især i et forløb igennem årene og sådan noget, når de er begyndt at praktisere de her øvelser og tage dem til sig, og det er udarbejdet i forhold til din energi, og hvornår er du mest på om dagen, og hvornår har du mest det her drive til at gøre noget ved det, så de kommer til at sige, okay Dorte, det virker sgu, og det virker. Plus at min filosofi er faktisk også, at du som kunstner og kreativ kan nøjes med en arbejdsuge på mellem 20 og 30 timer, hvis du gider at følge min råd. Men det synes jeg også skal komme an på en prøve, for jeg står gerne til øretæpper for den, hvis det ikke kan lade sig gøre. Det var første video. Jeg glæder mig til lige at fortælle dig lidt mere i nummer 2 video.